Hvornår mister livet sin værdi, og hvad gør man, når alvorlig sygdom kommer helt tæt på? Det er spørgsmål 55-årige Bo Møller Hansen bliver konfronteret med hver dag. Hej Lea. Hej Lea. Det er oppe på kommandobroen, det der. Går der sejler skibet. Far siger det, derfor det går så lige. Det er det. Den her skal ikke ret langt i. Og den skal lidt længere i. Det kom sidst. Det var 2. Det kunne jeg ikke lært det endnu. Kan du køre rundt? Det kan da være, der kom. Du skal styre ordentligt. Ellers vælter man. Kan man nyde livet, selvom man har mistet kontrollen over sin egen krop? Og kan lysten til at leve forblive intakt, når man er dybt afhængig af andre menneskers hjælp, for overhovedet at kunne stå op om morgenen? Der var 2 til. De spørgsmål er blevet en stor del af Bo Møller Hansens liv. Siden han fik konstateret ALS, en aggressiv form for muskelsvind, er hver dag blevet en kamp. En kamp for at leve livet. ALS har langsomt, men sikkert ændret Bos liv. Sygdommen har lammet næsten alle hans muskler i kroppen, så han i dag kun kan trække vejret gennem en respirator og ikke længere kan tale og spise. Skal vi stille noget brand i dag, Bo? Der er ikke så mange af de små tilbage. Bo er tvunget til at tale gennem andre mennesker. Det kan han kun gøre ved hjælp af de få muskler i ansigtet, der stadig virker. Ved at bevæge øjne og øjenbryn vælger Bo tal og bogstaver i et talsystem, som hans hjælpere og familie har uddannet sig i at kunne aflæse. Jeg støder jo ofte på, at folk de synes, at Bo er en grøntsag. Og det er noget, der sådan virkelig kan få mig op i det røde felt. Fordi en grøntsag kan ikke tænke. Og Bo kan både tænke og se og høre og reagere på tingene. Jeg føler M. Jeg føler 1, 2, 3, 4 S. 1, 2, 3, 4 STU. Sult. 1, 2, 3. Jeg kan ikke smage, men jeg føler sult og mæthed som alle andre. Hvis jeg tænker over det, savner jeg smagen af for eksempel en god bøf. Men jeg lader være med at tænke over de ting, jeg ikke kan. Og det sådan, det var på. Så putter man bare maden direkte ind i mavesækken. Er det rigtigt, Bo? Jo. Bo holder fast i at leve et aktivt og selvstændigt liv, ligesom han gjorde før sygdommen. Han rejste kloden rundt som travl økonomidirektør i en stor virksomhed. Han var far til 3 små børn og havde fået bygget et drømmehus i udkanten af Odense. Jeg tror, han har været super stædig og bare været meget fandenivoldsk også med det der. Jeg har nok tænkt, at det ikke kunne være rigtigt. Måske også, at han kunne holde længere, hvis han bare holdt ved med at leve, som han plejede. Hvis Bo han ikke siger noget, så skal vi lige ud. Det er en meget, meget stor del af det at leve. Det er, at han selv bestemmer, hvad han vil og hvornår han vil. Ja. Skud her, eller hvad? Nej. 1, 2, 3, 2, G, H, I, 1, 2, 3, M, N. Springvandet. Det der. Skal vi køre derop og holde? Nå, okay. Jamen, det der var i orden. Okay her? Yes. I dag skal Bo på café med sin bedste ven Arne, besøge sin syge mor, og hvis kræfterne er til det på stadion, og se yndlingsholdet OB spille. Hej. Det kan lade sig gøre. Ja.
Bo har været stamgæst på restaurant Frank A de sidste 40 år. Og selvom det er besværligt, insisterer han på at blive ved med at komme her. Det bekræfter ham i, at han stadigvæk er i livet, og han ikke har, at han ikke, selvom han ikke kan gå rundt ligesom os andre, så kan han stadigvæk have et godt liv. Bos ven Arne har også ALS, og de to venner kan kun snakke sammen gennem deres hjælpere. Arne spørger, at vi skal være fulde. Og Bo han spørger, hvad Arne har købt. Til hvad? Det der, eller hvad? Hvis han ikke havde haft den stædighed, så havde han ikke holdt ved og blive ved med at spise, og han havde garanteret heller ikke valgt den her besværlige vej til at kunne fortsætte livet, som det jo er, og skulle være afhængig af andre mennesker 24 timer i døgnet. Bo han vil gerne have en cola i den ene her, og så vil han have noget, der hedder, hvad hedder det så? Prosecco. Prosecco? Ja, Prosecco. Champagne, Lille? Ja. Det har jeg ikke, jeg har kun champagne. Okay. Er det okay, eller hvad? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, GH, 1, 2, 3, 4, 5, 1, AH, 1, 2, 3, 4, 5, 1, A, B, C, D, du, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, GH, 1, G. Har du G? 1, 2, G, H, I, J, K, L, 1, 2, 3, 4, 5, 1, A, 1, 2, 3, 4, S, 1, 2, har du glas? 1, 2, skal jeg spørge, om man har glas? Har du glas? Har du glas? Ja, glas. Ja. Glas champagne. Ja. Skal det være brut eller rosé? Brut eller rosé? 1, 2, 3, 4, 5, 1, A, B, brut. 1, 2, 3. 1, 2, brut. Ja. Det skal være brut. Ja. Skal jeg tage den med? Ja, det må meget gerne. Så får jeg klar den. Super. Hans livsværdier er blevet helt ændret i forhold til mange andre. Bos bestræbelser på at have en hverdag fyldt med aktiviteter gør, at han altid har et travlt program. Ja, det er fint. Lige vent. Kan jeg bede min hånd af en eller anden stærkmand? Jeg skal lige have skubbet de her hjul ud over. Hvad må vi løfte i? Så nu prøver at få armen tilbage op om, så vi kan dreje hjulet. 1, 2, 3. Ja. Jamen, jeg tænker, hvis du tager rundt en til, så tager jeg den anden side. Ja. Så tager vi fat i hjulet. Må jeg slå på dig så? 1, 2, 3. Jeg skal lidt tilbage, kan vi det? Nej, ja. Sådan der. Bo skal mødes med sine 2 ældste børn, Gry og Kåre og Kåres kæreste. Sammen skal de besøge Bos syge mor, der bor på plejehjem. Men på plejehjemmet er stemningen ikke helt, som Bo og børnene havde regnet med. Jeg tror gerne, jeg vil hjem. Bos 82-årige mor Bente er dement, og i dag er hun så dårlig, at hun ikke kan komme ud af sengen. Gud. Jeg savner egentlig bare det, at han kan klare sig selv uden andre mennesker. Når folk siger, at det er, hvorfor ikke bare komme på en, hvorfor får du ham ikke på en institution? Men hvad skulle han dog der? Altså, det er da ikke et liv. Det er da netop et liv at være i den her familie. Det er jo det, der er livet. Der er ikke noget, hverken Bo eller børnene kan gøre. De vælger i stedet at bruge tiden sammen. En til mig, og en til andre. Ja, det er fint. Jamen, noget af det samme. Ja. 4.
10, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, A, B, C, D, 1, 2, 3, 4, 5. Ikke lige den. Så han er også færdig. I hvert fald så. Er det sjovt i fredags? 1, 2. Nummer 11, Morten. Med nummer 18, Carlino. Med nummer 1, 2, 3, MNOP, 1, 2 på. Bo han har som barn og ung altid boet tæt på stadion, 500 meter fra stadion. Og han siger så, når man først har fået fodbold ind i blodet, som Bo han har, så duer det på tv simpelthen ikke. Det er ikke godt nok. Vi har snakket om, at det er et tilvalg af livet, eller er det angsten for døden, der gør det. Og det er tilvalget af livet. Fordi angsten for døden, det er nonsens. Indstillinger. Drejes. Lidt den vej her. Ej, det er smart, Bo. Okay. A, B, tilbage. Okay. Han har ikke lyst til at miste os, altså hans familie, alle hans venner. Han har ikke lyst til at miste at kunne tage ud på stadion og se fodbold, eller sidde ude i haven en sommerdag og sådan bare blive overskinnet af solen. Altså de ting der, alle de der ting, han forbinder med livet, jeg tror, det er det, som han ikke har lyst til at give afkald på, fordi det har han stadig glæde ved. 1, A, B, C, D, E. Men stemningen er helt anderledes herude på stadion, end den er på tv. Da der er 20 minutter tilbage af kampen, forlader Bo stadion. 1, 2, 3, 4, 5, Y, 1, 2, 3, 4, 5, Y, Z, E, Ø, Å. Bo han siger, at han kører nu, fordi det kan tage et kvarter at komme ned i elevatoren, hvis vi venter til kampen slut. Den er gennemtænkt. Derhjemme står Vicky klar med aftensmad, og Kåre og kæresten er kommet på besøg for at tilbringe resten af aftenen med familien. Fuck, jeg er mæt. Øj. En dag i Bos liv er fyldt med nederlag og sejre, og sådan har det været de sidste 12 år. Hvis han ville, kunne Bo vælge at slukke for respiratoren i morgen, men han kunne aldrig finde på at vælge livet fra. En gang om året rejser Bo Møller Hansen til udlandet sammen med sin kammerat Arne, og denne sommer går turen til Spanien.